Moin, ihn Wallhaf. Elin Wallhöhn. Elin Wallgehe. Elin Ko. Ja, så er det synd, der er i dag. Hallo. Hallo, Ede. Hallo. Så skal I hen og vælge, jo. Det er jo i dag, I skal gøre et. Men ved I hvad? Det er ræk med en papski, jo. Ja. Jeg sidder et kryds ved bryst. Parti, eller hvad fanden i helvede det ved Sude, jo. Jeg sidder et kryds ved Sude. Bryste. Ja, hvad den gamle. Det kan jeg godt lide. Nok om det var at gå hen og vælge og sætte kryds for fanden og ja, det rækker med dig en papski og ja, nå, jeg har jo fået en fugl. Ja, den her gule gris. Hæslige stork. Det er nemlig en stork. Så den her gule gris. Hæslige stork. Ja. Jeg sagde bare, føj for satan. Føj for helvede. Ja. Den klapper sådan med en næbto. Ja, det er fandme til at holde ud og høje ord. Fandme gammel. Men den sidder så gule gris. Ja, min ko. Den er jo gule gris. Og stork, den her gule gris. Hæslige stork. Ja. Så de er blevet gode ven, de to. Ja, ja. Eller vi tre er blevet gode ven, du fanden gammel. Jeg er sikker, at møg ved det her, hva? Ja, det regner, og det regner. Hvad fanden skal der lave i det, ved du? Ja. Kan ikke engang komme ud i havet, jo. Nej, det kan vi ikke.